Jeg vil i dag vise, hvordan man laver et simpelt hard monorig til gedefiskeri med levende havnfisk. Det vi skal bruge er hard mono, som er en hård monofil line, der kan holde til gedernes tænder meget bedre end almindelig monofil line kan, eller fluorocarbon. Jeg bruger den her i en 40 punds version, som holder 18,5 kilo. Og ja, så skal vi bruge nogle trækroge. Her har jeg så for i dag brugt, eller vil bruge, to Prologic-kroge i størrelse 4 og en tang. Så simpelt, vi går i gang med at måle af, hvor meget hard mono vi skal bruge. Og jeg bruger cirka en, til min standard forfang, en 60-70 cm. Så det er målet af. Det klipper vi. Sådan der. For at illustrere lidt bedre, så bruger jeg størrelse 4 kroge i dag. Størrelse 4 kroge vil jeg nok hovedsageligt bruge til levende havnfisk, som er lidt større end 20-25 cm havnfisk, vil jeg passe godt til. Normalt så bruger jeg størrelse 6, eller som i standardfiskeri, størrelse 8. Men vi starter med at tage hardmonen, kører den igennem øjet, så den går op langs, og ned under igennem knækket og rundt. Pas på, at I ikke rammer spidserne af krogene. Vi kører den en 4 gange rundt eller sådan noget, og holder fast med fingrene, så den ikke vikler sig op. Igennem øjet igen, bagfra. Og skal I ikke bare trække igennem, men træk stille og roligt. Og så laver den nogle gange en loop her. Den skal lige udjævnes, så du får et rent træk igennem. Så hvad det hedder, monoen ikke kinker eller krøller. Og trækker til. Og klipper overskydende materiale af. Sådan der. Den bagerste krog. Så skal vi have den forreste på. Jeg starter med at tråde den igennem øjet, trækker ned til, og så er der herinde i, hvor stor havnfisk man fisker med. Ved op, sådan der. Bestemmer man afstanden. I det her tilfælde så bruger jeg stor havnfisk, så jeg vælger en god afstand imellem. Og finder ud af, der, det er min passende længde. Samme princip som da vi gjorde det ved den bæreste krog, ned under krogen og en 4 gange rundt under armspidserne. Det her det holder, uden lim eller andet. Og igen, kører vi igennem, får længere til her, kører igennem, og så får den et jævnt træk, uden at den får en loop, inden den bliver trunket igennem. Sådan der. Så har man starten. Det holder det her. Ingen problem. I stedet for at crimpe den, så bruger jeg stadigvæk den gode gamle havfiskerknude. Og man lægger først en løkke rundt og igennem. Ganske almindelig lykke. Og for at gøre den ekstra stærk, laver jeg lige en gang igennem igen. Og da det er hard mono, så bruger jeg lige lidt spyt til at væde den med, inden jeg trækker knuden til. Sådan der. Og så har jeg en fin lille skruetrækker her, som er glat og uden ridser eller noget, som jeg lige kan trække knuden til. Så til at starte med. Og så har vi den her, trækker vi også lige til med de gode gamle viser. Og så får vi en fin afslutningsknude. Yes. Klipper til. Og det var rigget. Hard mono. Det skal sgu nok holde til den store gede.
Easy peasy.